Jo, når du rammer den, men ikke ligesom en bunker. Det er fandme svært, fordi den er så langt nede, ikke? Så jeg skal virkelig ned, altså. Er du klar, Sole? Yes, yes. Kamera kører. Hvad skal jeg lade det køre, eller hvad? Så du prøver igen? Nu ligger den op bedre. Ej, nu gider jeg ikke mere. Husk på, det er slagspil, det her. Nå ja, for helvede, det er slagspil. Hvad så? Nu kan jeg bare droppe den ud, så. Ja. Hvad så på vej, så jeg skal droppe den ud? Op den der.